Kom nu, sæt dig op med trækken. Træk. Du går bare igen. Did you want to smoke a cigarette? It smells like... Go, Kimchi. It's an interesting thing to do during the middle of a competition. Not Kimchi. Få underhugen, Kimchi. Kimchi, underhug. Kimchi, underhug. Underhug. Se underhugen, Kimchi. Se underhugen. Læg lidt lavere med hoppen, så han ikke kan flytte dig. Se andre hunden, tag andre hunden, Kimchi. Go! Ja, slag. Se på hovedet også. Hvor er det? Ja, arbejde. Se, hvor hun klarer dig ind. Det ser fint ud, Kimchi. Luk garden med krav. Luk garden. Kravl op, Kimchi. Krav på ham. Se, når han giver dig armene. Fish weevil. Ja, kom her. Hold ham om, Kimchi. Fokus, Kimchi. Who's Kimchi? Let's put an arm. You arm too. Face him. Okay, elbow in. Peter, sit down. Give me no two. Kimchi, go for the escape. I like to use on you. Good job. Op igen, der. På den højre side, træk ned, lægger man.